gør rigtig meget af det rigtige, og I har bolden rigtig meget tid. Der hvor vi lige skal til at bruge, vi skal lige til at stramme lidt op, det er når vi skal bruge kroppen lidt mere, når vi løber hjem, når de løber kontra mod os. Så I synes helt at bruge kroppen og få fjernet bolden, ikke pas at krydse og bunke, de skal rende og samle op for fire mand, der bliver overløbet. Så må I simpelthen få den presset ud. Godt arbejde hernede i Lyngen. Angrebsmæssigt, vi kommer rigtig fint op, nu skal vi altså til at ture og tage de der skud på mål. Hun er ikke særlig sikker derinde. Få den nu sparket afsted, og få den sparket ind lige præcis.